En lille koordinationsøvelse, hvor at, vi skal forsøge at holde så mange balloner i luften ad gangen. Og det foregår helt simpelt ved at prøve at slå den bold op i luften. Yes. Og vi kan også bruge venstre hånd. Og vi kan faktisk også bruge vores ben til at holde den op. Yes. Og så gør vi sådan her. Så skal du holde de her to bolde i gang. Og vi må ikke hjælpe. Der. Hold den i gang. Godt. Og så vil det jo selvfølgelig være en fordel at holde dem så tæt inde på os selv. Og vi har tre bolde i gang nu. Yes. Og så samler vi bare boldene op, og så kører vi igen.